Hej så alle sammen, og velkommen til Magnus' YouTube-kanal. Her i dag har jeg fået det her GTA 5. Og det vil jeg lige unboxe, så lad os gøre det. Og vi unboxer her. Rigtig, rigtig godt. Jeg glæder mig rigtig meget til at prøve spillet, det må jeg sige. Så er det unboxet, og det ser rigtig godt ud. Men det var egentlig alt for nu. Tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi jo bare i næste video. Hej hej.